Sådan her flygter syrere fra Syrien til Danmark. Det de gør, de flygter først op til Tyrkiet, hvor de så tager et fly ned til Algeriet. Og når de ankommer til Algeriet, så tager de en bil hen til Tunesien, hvor de kommer herhen. Og så ender de her i Libyen. Så når de er ankommet i Libyen, så tager de en båd op til Italien. Hvor når de kommer til Italien, så får de en bus, som kører hele vejen op til Milano. Og når de så er i Milano, så kommer de så med en bus, der kører hele vejen op til Tyskland. Hvor de ankommer lige i starten af Tyskland. Og så kører de med tog hele vejen herop, hvor de så er næsten ved Danmark. Og så kan de komme med sidste vej med tog også hele vejen op til Danmark. Og så i midten. Velkommen til TV2-nyhederne. Klokken er blevet 18. I disse dage der er der rigtig mange problemer med flygtninge. Og derfor har vi sendt Rasmus Tandholt ud for at kigge på problemerne. Tak for det, Torgild. Vi står herude på grænsen til Danmark, og jeg har været så heldig at fange 3 indvandrere fra Syrien. Hvad hedder I? Mohammed Al-Hussein. Mohammed Al-Khalim. Mohammed Al-Khalifa. Okay, og hvad får jeg til at komme herop? Allah kha, ashmullah khni. Allahu akbar. Det er som en god idé. Al-Khitra هذا على خضورهم على كباب على بيتزا على مافيتا إخني سينا أخفيلة. Så er det rigtige sted, I er kommet hen. Ja. Hvorfor vil I gerne? Hvad er jeres planer her i Danmark? Allahu Akbar. Allahu akbar. Babi. Sport. Ja. Ganja. Ja. Ganja, Mann. Vi siger tak herude for